Vil du effektivisere serviceopgaverne ude hos kunden og dermed spare tid og penge? Handyman er et mobilt ordrestyringssystem, der giver håndværkerne og serviceteknikerne det fulde overblik over servicehistorikken og udførte opgaver. Her får de en komplet tjekliste over, hvad der skal udføres for kunden, og de kan tilføje standardskabeloner med forskellige intervaller for, hvornår noget skal måles, udskiftes eller genopfyldes. Informationerne vises automatisk på teknikerens serviceskærm. Hvis man opdager en fejl, der skal udbedres her og nu, eller som skal håndteres af en anden, kan serviceteknikeren tage et billede af problemet og oprette en ny opgave til opfølgning i systemet. Timer og materiel registreres og kan leveres automatisk til forskellige økonomisystemer. Al information er altid tilgængelig, selv på steder uden internetdækning. Serviceopgaven faktureres, og næste serviceopgave bliver automatisk lagt ind i kalenderen. Kontakt Handyman allerede i dag og aftal en demo. Så kan du opleve mange flere af de fordele, du får ved brug af Handyman. Ring på telefon 70 13 70 00.